Velkommen til den her video. Jeg skal vise 3 forskellige øvelser inden for henholdsvis kast, spring og løb. Og det første jeg skal vise, det er hækkeløb inden for løb. Derefter så skal vi lave noget spring, og det bliver så træspring. Og til sidst så skal vi lave noget kuglestød, hvor jeg vil vise det inden for kastdisciplinen. I forhold til hækkeløb, så er det vigtigt, at man har nogle grundprincipper, man går ud fra. Hvis vi for eksempel tager min krop, og det lader som om, at der er en usynlig linje ned igennem midten af mig, så er det vigtigt, at når man for eksempel bruger sine arme og sine ben, så må man ikke vride i kroppen. Man må ikke lave noget vride, for så kommer du ud i en farlig situation, hvor du kan snuble eller falde i din hæk. Derfor er det vigtigt, at man øver sig på at holde sine arme og ben synkron ud fra hinanden, hver gang vi laver noget. Når det er, vi skal bruge vores ben, så skal vi holde armen lige ud fra benet. Det vil sige, hvis jeg løfter mit ben her, så må min anden arm ikke komme ind over, for så begynder jeg at komme ud i en situation, hvor jeg vrider i kroppen. Til gengæld så må jeg godt strække den frem og bruge mit ben samtidig, fordi når jeg så skal sætte af, når jeg har sat af og så skal afsætte med foden ned igen, så skal jeg bruge den anden arm til at strække frem og få mit bagerste ben med hen over hækken. Jeg viser lige fra siden af også. Min arm her kommer frem, hvor jeg ligesom skal bruge benet. Det skal løftes op, så kommer det tilbage. Min modsatte arm kommer frem, kommer ud, må ikke vride, men kommer ud over, hen over hækken. Afsætter med det andet, så hiver det hurtigt med mig tilbage. Stadig en lige position og ned. Derudover, når vi løber, så er det vigtigt, at når vi løber mellem hækkene, så skal ens overkrop være oprejst. Det vil sige, at man skal ikke begynde at løbe hernede. Man skal have sådan her kroppen oppe. Bortset fra, når du skal hen over hækken, så er det vigtigt, at man får gjort sig så flad som muligt faktisk. At man, når benet kommer op, lægger sig hele vejen henover og trækker tilbage. Så får man oprejst igen. Det første vi skal lave af øvelser, som vi skal lave noget progression på, så vi til sidst får lavet nogle rigtig gode spring henover og løb henover hækkene. Det er herhen på siden, hvor må gerne lige rykke derhen. Den første øvelse er en afsætsøvelse, som får gjort, at vi kan komme, at vi får kommet hurtigt hen over hækken. Så jeg går ind og laver et hurtigt afsæt op, lige så vel som jeg skal forestille mig, at der er en hæk her. Så laver en hurtigt afsæt op ind på væggen, tilbage. Hurtigt afsæt op ind på væggen og tilbage. Afsæt op. Det er en øvelse, man nemt kan lave med elever op ad et hegn eller en mur, fordi at du skal bare kunne træde imod på muren. Det øver ligesom afsættet, når du skal springe hurtigt op over hækken. Den næste øvelse, det er faktisk, at det er super vigtigt at få en god rytme ind i sit løb, fordi du skal hen over de her hække, og for at eleverne kan få en forståelse for den her rytme, så det første vi skal, det er faktisk at lære dem det vi kalder raindance. Hvor at vi ligesom først med det ene ben, det er vigtigt, at man øver begge ben selvfølgelig, sådan, så man får en fornemmelse af, hvad der lægger en bedst til at afsætte og modtage ned på jorden. Altså igen, så det vil sige, det første vi gør, det er, at vi laver den såkaldte raindance, hvor vi starter helt i normal position, bruger den anden arm, får en rytme ind, der hedder, at du får knæet op til albuen. Ikke som en at røre, men mere sådan, at det er den her øvelse der. Når du så har lavet selve bevægelsen, så først så får man lige en idé om, hvad er det for en bevægelse, jeg skal lave. Derefter så kommer der noget rytme på. Her er det vigtigt, at den anden fod faktisk løfter sig, også når det er, du laver den her rytme. Så først så får man lige sådan en fornemmelse af at komme i gang. Derefter så kan man prøve at lave sådan et hop. Man kan se den anden fod, den hopper samtidig. Prøv
prøver hele tiden også at holde fokus på, at der ikke er noget med at vride ind over. Det skal hele tiden være den her lige struktur. Når man har gjort det på det ene ben, så gør man det på den anden. Og det er det, der hedder raindance. Det vi så skal, det er, at vi skal bruge den her rytme til at komme hen til vores næste øvelse, som vi skal indføre noget rytme på nogle af dem. Yes, så er vi kommet hen til vores anden bane, hvor at vi har nogle alternativer for hække. De røde bordtennisbat er hækkende. Normalt vil man øve med nogle, enten først nogle lave hække til børn, der er nybegyndere. Senere vil man rykke op til nogle hække, der har god mulighed for at vippe frem og tilbage lidt højere. Og til sidst så øver man selvfølgelig med de høje hække, som man bruger i atletikløb. Vi har dem kun ligesom markering nu, så man kan se, hvor det er, vi skal ramme indenfor. Så vi har fokus på, at der skal øves noget teknik, men der skal også være plads til, at man ikke falder i hækken til at starte med. Det første vi skal, det er, at vi skal lave det, der hedder single leg walkover, hvor vi ligesom får en fornemmelse af at komme langt hen over hækken, få spredt vores hoftebøjer og hofteled lidt. Så man starter med at have eleverne op i en række, hvor de sådan skiftevis skal gå hen over hækkene med single leg, det vil sige, at vi går kun ned og rører en gang med den hækkene. Vi starter med at løfte benet op som før, har fokus på at køre det mere frem, fordi vi skal bruge det med det samme igen. Så bruger vi det andet, kører frem, så det bliver ligesom sådan en dobbeltøvelse, hvor vi ligesom både får afsæt og nedsæt sammen. Okay? Prøver et par gange igennem, hvor eleverne også får, nu har de prøvet første gang henover, så har vi haft fokus på benene. Prøver vi også at fokus på overkroppen. Som jeg sagde før, det er vigtigt, at man ikke vrider ind over hinanden. Prøver vi ligesom igen, hold overkroppen lige, benene skal med. Det er det vigtigste. Her er det ikke så vigtigt at gøre det teknisk korrekt, selve hækkeløbsmæssigt, men det her med at prøve at komme ud i de her situationer, hvor du ligesom vrider kroppen. Den næste øvelse, man kan lave, det er, hvor vi laver double leg henover walk, henover vores markeringer. Det vil sige, at vi starter med at gøre ligesom før, hvor vi går hen over den første hæk, løfter benet op, har fokus på stræk, har fokus på også at komme helt ud i et stræk, altså en ekstension med det bagerste ben, hvor du kommer henover og kommer ned imellem hækkene og samler. Samme ben, hen over hækken, følger det sidste ben med ned og samler. Hen over hækken, ned og samle. Hen over hækken, ned og samle. Hen over hækken, ned og samle. Og det får de også lov til lige at gøre et par gange, så de også får mulighed for at kan blive rettet lidt til i forhold til både fokus på overkroppen og på benene. Det er jo vigtigt, at vi skal ud og lægge i den her sidelænse position, hvor benet ligesom hele tiden bliver ført op til en igen fra siden. Så der laver man den igen. Eventuelt skifter ben i næste runde. Armen kører med. Det næste vi skal, det er, at vi skal lave en det der hedder side march hen over hækkene. Der er det vigtigt, at vi igen har vores markeringer, hvor vi øver den her, både en rytme, men også en træning i at have benene rette og kan udstrækkes hen over hækkene, når man skal løbe. Som sagt er der en lille smule rytme indover. Man starter med at stå helt på siden, kører man hen over sådan her, samler benene hen på den anden side af markeringen. Fokus på kroppen er oprejst. Hvis man ikke er så mange, kan man gøre på samme side tilbage, så man også har gjort det med det andet ben. Og det gør man simpelthen bare så gange, så man ligesom får den ind i
Godt. Det næste vi skal lave, det er, at vi skal have fokus på først, afsæt. Der er ligesom et ben, der altid skal afsætte, når man skal hen over hækken. Det er det ben, der skal strækkes lige frem. Så vi har det andet som et dead leg. Det vil sige, vi bruger ikke så meget lige nu, så der er mest fokus på den fod, der skal ned på den anden side og hurtigt sætte videre. Så det vi gør, det er, at vi går lige om på den her side, fordi jeg kan bedst med det her ben. Står med det ben, du skal hen over hækken, ind mod hækkene. Det vil sige, at du starter med løft op, og nu er det altså vigtigt, at man har fokus på hurtigheden også. Noget acceleration i forhold til at komme hurtigt henover. Så det er sådan her hurtigt. Og så er det bare lige så stille henover med den anden. Så går du frem hurtigt og lige så stille. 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 Det gør man også et par gange, så man ligesom får den ind i systemet. Prøver det et par gange. Når vi har gjort det, så skal der fokus på det andet ben, som vi skal trække med os tilbage og komme videre med. Det vil sige, igen, står på den samme side, så går du lige så stille hen over hækken, stadig samme position og afsæt, og hvor man skal sætte af. Man skal altid sætte af inden hækken og lande efter hækken. Men du gør det lige så stille. Så det vigtige her er, at du får det andet ben med dig hurtigt tilbage. Så det trækker du hurtigt igen. Går du lige så stille henover, trækker hurtigt igen. Lige så stille, trækker hurtigt igen. Det gør man også et par gange. Det sidste er rytmen. Den, som vi snakkede om i starten. Det er vigtigt at have fokus på hænderne. Det er vigtigt at have fokus på overkroppen, der skal være oprejst nu her, når vi laver de her øvelser, så vi øver rytmen. Og det er vigtigt at have fokus på rytmen. Yes, og det foregår hen over i midten af hækkene, hvor at vi faktisk laver en rytme. Når man har gjort det, prøver man den anden side, det andet ben først. Fokus på armene over kroppen. Yes, det var det. Yes, det næste vi skal, det er, at vi skal lave træspring, som er det spring, jeg har valgt at fremvise. Der er 4 faser faktisk inden for træspring, som vi skal have øvet på i dag. Det første og det vigtigste, man skal have styr på først, det er selvfølgelig til tilløb, fordi man skal op i fart, og man skal lave så langt et spring. Derfor er det vigtigt, at man måler op, inden man skal til konkurrencer, stævner, eller hvis man skal bruge det til at øve, når man øver sit spring. Det er vigtigt, at man måler op, så man kommer hen efter sit lange tilløb, at man altid får sat af med den samme fod, som man skal hinke på. Men det er næste fase. Når man løber, så løber man hen, sætter af med det ben, som man skal lande på først. Det andet ben skal selvfølgelig ikke bare hænge. Det skal være mere op under os, fordi vi skal lave noget acceleration og få vores tyngdepunkt opad. Vi kommer ud i et hink, lander på den samme fod, man sætter af på. Det næste vi skal, det er igen at bruge det andet ben til at få vores tyngdepunkt opad. Men nu skal vi lande på det andet ben. Så det vil sige, når vi er her, skal vi bruge benet op og hen og lande på det næste. Herfra så sætter man af ud i sandgraven. Så der skal vi bruge det første ben igen til at komme så langt op. Plus vi skal bruge vores arme og ud og lande i sandgraven. Nu tager vi lige og laver nogle øvelser, som øver de forskellige faser i træspringet.
Så vi programmerer lige så stille. Det første vi gør, læg mærke til, at der er 3 kegler. Det er, at vi skal øve det her fladfodslanding, som vi skal bruge med vores hæng. Derfor så står jeg stille fra starten, lander på det ben, som jeg vil hænke på, og afsætter med det ben, jeg vil hænke på. Så kommer der en lille pause. Nu viser jeg det lige. Vi hænker ud, lander med flad fod, bliver stående, pause. Videre, hænk, land, stående, pause, stående, pause. Det er det, vi skal øve til at starte med. Prøv på begge ben, bare for at få en følelse af, lander jeg bedst med det ene eller det andet ben. Det bliver nok det første ben. Stå, land. Stå, land. Stå, land. Det næste vi skal, det er, at vi skal øve vores videre fra hænk. Det vil sige, vi kommer, i stedet for at lave en pause, så kommer vi videre. Det vil sige, jeg løber lige lidt hænk, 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 så det bliver en motion, hvor vi kommer videre. En dynamisk øvelse. Hænk, hænk, hænk. Prøv også at lande så vidt muligt på flad fod. Godt. Det næste vi skal, det er, at vi skal øve det her med at få sat ud til vores vores sidste afsæt med det modsatte ben. Så hvis jeg hænker ud her, så siger jeg hænk, hænk, lande. Hænk, hænk, lande. Det er vigtigt, at jeg prøver også at huske at have mine arme med mig. Så jeg siger hænk, hænk, lande. Ved at køre mine arme op, så får jeg ligesom bevæget mit tyngdepunkt opad. Kør. Så prøver jeg at lave mit træspring. Her er det vigtigt at prøve at holde sin overkrop så oprejst som muligt. Det kan være mega svært, hvis ikke man har øvet det længe. Men det er selvfølgelig derfor, man laver de her øvelser inden, for at vi kan programmere vores øvelse til at blive et perfekt træspring til sidst. Når jeg løber, nu prøver jeg udelukkende at have fokus på at holde overkroppen oprejst og bruge mine arme. Når jeg løber, der havde jeg mine hænder. Dem fik jeg hævet tilbage. På det sidste spring skal jeg prøve fremad. Jeg prøver at løbe igen. Den var ikke god. Det var så godt det bliver. Jeg må godt sætte pause. Det er lige afbrudt af nogle biler. Men det her er vigtigt. Når vi kaster, så har vi også den modsatte arm. Det er nærmest den, vi skal sigte med til at starte med. Så det er den, vi holder lidt opad. Ikke op i luften, ikke ned i luften, ikke lige ud, men lidt opad. Og når vi så bøjer tilbage, så skal vi selvfølgelig bøje vores ben. Have vores albue oppe, fordi det er den, vi skal bruge lige om lidt. Have noget rotation i kroppen. Vi skal have først, når vi skal tilbage, så skal vi faktisk gå med sidelæns ned. Hold armen op. Når vi så skal frem, så kommer der en rotation, som er den, der er vores kraft til at støde med. Det er, at vi skal dreje kroppen, have armen ned på den anden side, dreje kroppen frem. Det vil sige frem mod der, hvor vi skal skyde. Det vil sige frem mod det ben, der peger den fra, at vi skal støde. Så er det, at vi skal give slip, som er en del af vores stødeproces, hvor vi skal støde kuglen fremad. Det vil sige, at vi skal kun ekstensere vores albueled fremad, men vi må ikke få vores kast med ind med at rotere i vores håndled. Det er meget vigtigt, fordi så er det, at vi får kastbevægelsen, og at vi kommer tilbage. Det må man ikke gøre. Vi skal kun have det som et stød. Det vil sige, at armen skal kun ekstenseres fremad. Så hvis man lige øver noget et par gange, så er det skubbe frem. Du kan se det bedre her. Skub frem, skub frem,
Mellemvej. Skub frem. Skub frem. Ikke kast. Ikke kast. Nu prøver jeg lige at vise det en gang. Uden tilløb. Står jeg først her. Som sagt, uden tilløb. Støder bolden fremad. Det næste vi gør, det er at have et lille tilløb, hvor vi ligesom bruger kropsvægten og benet godt tilbage og frem. Så det vil sige, at vi bruger vores hånd til at sigte, som sagt. Den anden har vi ind under kæben, helt ind til, helt ind til halsen. Bøjer godt ned i knæet og sigter. Roterer i kroppen. Støder. Det næste vi kan programmere på, det er vores tilløb. For at få endnu mere længde og endnu mere styrke på. Vi har vores linje her, vi ikke må overtræde i vores altså i disciplinen. Så det vil sige, at vi går lige et skridt tilbage, hvor vi nu skal indføre et chassé. Samme udgangsposition. Det ene ben fremad, det ene ben ud til side. Kuglen placeres. Armen er med. Starter lige med at have den skubbet tilbage. Så laver vi et chassé og støder. Undskyld. Tilbage igen. Så vi har ned, armen op, chassé, stød, frem. Viser lige en sidste gang. Har fokus på overkropsrotation. Sigte opad. Det er vigtigt at få studt kuglen opad, fordi jo mere højde du får på, jo længere har den til at ramme jorden, når den skal ned igen. Hvis vi bare støder ud af, så går den kun nedad derfra. Men hvis vi støder op, så når den først at skrue op og skrue ned igen. Kraft, højde og sigt. Endnu mere længde. Ja. Yes. Det sidste øvelse, jeg skal vise, det er kast. Jeg har tænkt mig at lave kuglestød. Det er selvfølgelig altså vigtigt at behandle kuglematerialerne med forsigtighed og med respekt, fordi at når man har med børn at gøre, så skal de passe på, at de ikke kommer til skade. I dag der bruger vi en lidt mildere version, som er en petanquekugle, som skal vise selve teknikken i at støde. Det her, selvom det er inde under kast, så er det jo faktisk et stød, vi laver. Så det er meget vigtigt, at vi ikke laver en kastebevægelse i vores led. Det kommer vi hen på lige lidt. Vores primære udgangspunkt, når vi skal støde, det er, at vi skal have kuglen lagt lige i midten af håndfladen. Starter med at lægge den her. Vi har fast om den. Få tommelfingeren ind under midten af kuglen. Holder den en lille smule løs i den ene side. Placerer kuglen under hagen, under kæben, heroppe i siden. Sætter den ind til halsen under kæben herinde. Når vi så skal stille os parat, så er det vigtigt, at man har den fod, man peger fremad. Det er den, man har væk fra sin, altså modsat af sin arm, man har kuglen i. Den anden, som den første del, det er, at vi skal kunne bøje i det her ben. Det vil sige, at vi skal have den anden fod stående fremad. Eller ikke fremad, undskyld, til siden, fordi vi skal faktisk skyde den her vej. Så det andet ben, det har vi bøjet. Og bøjer den tilbage, når vi skal have et kast frem. Undskyld, et stød. Det er meget vigtigt, det er et stød frem. Prøv lige at pause.